Phoenix Comfort, som er blevet meget kendt på sin populære City Cabino, har også et bredt program i elscootere. Folkene bag Phoenix Comfort har mange års erfaring i branchen, og vi er med vores forhandlernet i stand til at dække hele Danmark. Da vi valgte selv at ville importere vores elscootere, tog vi til Taiwan og udvalgte en fabrik, som lever op til de forventninger og kvaliteter, som Phoenix Comfort står for. Det skulle være en flot scooter af høj kvalitet med en lille venderadius, god affjedring og godt beskyttet mod det danske vejsalt og fugtige klima. Da vi havde sikret os, at alt er som vi ønsker, sammensatte vi et bredt program fra den lille elscooter Phoenix 104, der lige er til at tage med bag bilen, op til den store, kraftige Phoenix 504, som er meget velegnet til en tur i naturen, og endda med 2 personer. Forhandlerne i Phoenix Comfort kommer gerne uforpligtende på din adresse og fremviser vores elscootere. Vi præsenterer typisk 4 scootere for dig. Vi giver en grundig instruktion og vejledning i at betjene elscooteren, så du kommer sikkert i gang med dit nye køretøj. Efterfølgende service sker på din adresse med vores servicevogn. Phoenix Comfort har et stort tilbehørsprogram med ekstra udstyr. Vi tilbyder alt, hvad du har behov for til din elscooter. Når du vil anskaffe en elscooter, klik ind på phoenixcomfort.dk. Se det store udvalg og find din lokale forhandler. God tur. Phoenix Comfort. Din frihed til livet.